Torkild Brunsviger, Skjern. Mandag den 25. januar 2021 var igen en af de her dage, der lukkede mig ud i Skjernådalen. Det skyldes det høje solskin og så de utrolig flotte skyformationer. Og naturligvis også i håb om, at der var nogle dyr, der ville lade sig fotografere. Midt i det hele, der mødte jeg en flok rådyr, desværre på meget lang afstand, og så var der modlys. Og rådyr har en indbygget livsforsikring. Den består blandt andet i, at hvis man stopper i bil, så vækker man deres vaksomhed, og man skal ikke holde ret lang tid før, så beslutter de sig for at forlade stedet. Så man skal være hurtig på aftrækkeren, hvis man skal have nogle billeder af sådan nogle rådyr. Jeg fik et par stykker, men kvaliteten lader en masse tilbage at ønske. Dels på grund af afstanden, men også på grund af modlys. Men kan I nu have det godt alle sammen? Og frem for alt, pas godt på jer selv. Hej!